Hej YouTube. Jamen, hej YouTube. Vent lige lidt. Åh. Hej. Hallo. Prøv Kom at se så. her. YouTube. Haha. Ej. Ej, det var bare for sjov. Det var bare gas. Fuck dig. Fuck Det var dig. bare gas. Nej, vi Det bruger var ikke bare ammo. gas. Vi skal ikke bruge ammo. Så vi skal... Ja, jeg var den der først inde, så Ja. på førstepladsen. Nå, lad os håbe. At der ikke er nogen, der spawner derinde. Ja, og jeg håber den her vest her, jeg har, den Den passer. Skal vi teste? Jeg tager altså, lige ikke at hvis der er nogen, der skyder, så kan det være, at jeg overlever. At vi skal sgu ikke teste den, din idiot. Den bliver testet om nødvendigt, hvis vi møder nogen. Og vi kan da bare teste den nu. Du kan bare sige, om det går ondt. Du kan bare skrige. Har du da fået fraps til at virke, så du kan filme, eller? OBS virker ikke, men Fraps, ja. Jamen, jeg forstår heller ikke det der OBS. Altså, den kan sagtens optage noget andet og optage Diablo, fandt jeg ud af. Seriøst. Det er DayZ, der lige fucker med den. Det er bare det sæt, der skal have noget. Altså, jeg tror, det er på grund af den nye patch, der kom, at den ikke kunne. Ja. Jeg løber altså bare direkte ind og tjekker. Ja, du er fucking hurtig. Husk nu, hvis Jeg har alligevel heller ikke så meget at miste alligevel. ja, hvis du finder et skud til AKU eller AKM, så har jeg jo det. Så. Ja. Har du magasin til AK-101? Tog du den fra mig? Nej, jeg fandt en derinde, men jeg hejde din body først, man. Det var så irriterende. Så hejder jeg, fordi det var ikke med, sådan. Så går jeg bare, Skidt klamme truck, mand. Der Ja. bare kører mig over, mand. og så går jeg så ind i bag. Det er derfor, jeg hader, når mit spil det crasher. Ja. Ej, så går man så derind, bum. Ja, Det er efter den nye patch, der har gjort det. det er bare den nye patch, der vil have noget, det ikke. Men jeg løber altså bare ind. Du Jeg har ikke noget mist. Du har noget mist. Ja, jeg har ikke M og alt muligt, så hvis der er en, der har Men jeg ikke... gider bare ikke til at løbe op en gang til. Ja. Men nu må vi se. Så jeg har big backpack, jeg har militærsko, jeg har militærbukser. Jeg tager allerede min revolver frem. Du bruger bare revolver. Jeg troede lige, der var nogen, der løb dernede, men så var det en hjort. Det var en hjort. Hvad var jeg sådan en? Det er en hjort. Som løber Speedy Gonzala mode. Vidste du godt, der er en gødryg i bjergene, den har gigakunker. Man skal næsten have... Det kræver næsten $100,000 for at skyde den. Der er en mosen herinde. Der er en god vest her. Den tager jeg altså på, fordi... og en kigger. Hvorfor er en barrier er du inde i? Den allerførste af dem. Okay. Så fyrer jeg lige... Og så er der en green mountain backpack. Den tager jeg altså også på. Lang netter, lang pik. Okay, det skal man måske ikke lige synge over Fraps og over til YouTube. Lang net, altså bare Det er jo op til dig jo. Det er jo din video. YouTube, vi desværre fjerner din video. Du synger alt for perverst. Du synger noget perverst. Der er små børn, der hører det. Den er godt nok damaged, den her. Hvor er du henne? Inde i den anden barrack. Fuck det, man. Og ja, du er allerede kommet hen, eller hvad? Ja. Er der noget? Nope. Hmm. Ikke sådan det ligner til. Jo, der er en orange backpack, og så er der et par briller. Jeg er i hvert fald kommet hen nu. Hvad så tykke? Der er der en shotgun også. Ja. Og en kigger nede under der. Okay. Ja, okay, hvem fuck er også bruger også shotgun? Ikke nogen. Ja. Det kan du kun bruge som en newspawn, altså der bruger du alt, hvad du kan bruge. Der er en AK. Hvor? 47. AK-47. Ej, det er min yndlings. Og har du ikke skud til den? Jo, jeg har et mag og et skud, men så skal jeg droppe AKM. Og det gider jeg ikke. Skal jeg tage den så? Og så Nej, lægge for den jeg har lille AK. Jeg har den lille. AKU, eller hvad nu den hedder. Ja, men du behøver ikke have to. Det skal du bare for business, skud. Men jeg vil da også gerne have et våben til at skyde med, men nu har jeg godt nok sniper, men det er kun for 20 skud, jeg har. Lad os gå ned og kigge pressen. Ja, men du er også prof med sniper, så luk røven. Og så tager vi op til den store militærbase. Eller du er også prof med sniper. Du tager 3 sekunder for skydning. Ja, Du shaker sindssygt, siger du jo. Og så skyder du næste gang, og så rammer du. Så luk røven.
Der er en splitting axe op. Ja, hvem af os har fire? Hvem heroppe skal bruge den? Jeg har fire, hvad med dig? Der er SKS-skud her. Dem tager jeg med. Det er dem, du skal bruge til din... AKM, hvis jeg finder et mag til den. Som jeg gerne vil. Præcis. Og vi tager ikke lastbiler, hvis vi finder en. Der er ikke noget godt her. Videre. Så tager vi op til den store militærbase. Eller vi tager til Bebop først. Simon han skrev lige om Diablo. Spørgsmålstegn. Smiley. Nej tak, jeg spiller sammen med Banger. Altså, han kan jo se, at jeg inde og spille DayZ inde på Steam, for han skrev til mig på Steam. Seriøst. Han hader bare mig. Lol, du løber lidt forkert af. Jeg følger efter dig. No message received. What the? Har du også det? Ja. Okay. Det Tror du så, der er reset igen? det er det bedste sindssygt, hvorfor du giver dig længere. Seriøst, hvis der er reset igen, ikke også, så kan vi tjekke den igen. Barracksen derinde. Jeg tror det er fordi nu laver de kankamp eller noget. Seriøst. Den ligger ikke hos Så mig. kan jeg... Ja, den er kommet der, men der er ikke nogen inde. Ja. Hvad, det er næsten lige sket, så vi skal lige vente et par minutter inden. Ja. Det var bare mærkeligt. Så Men så har vi da bare en ekstra chance for at finde ting derinde. Ej, hvis serveren der crasher, så kan der jo lægge super loot derinde. Ja. Så kan du også lige skrive til ham, nej, jeg spiller sammen med Bingo. Nej, jeg har lige skrevet til ham, at jeg spiller DayZ, og så skrev jeg måske i morgen. Nej. Diablo er bedre, skriver han så bare. Så skriver jeg bare, haha, det kommer an på personen. Det går, Det kommer an på, hvad man kan lide. Lide? Jamen, det er sådan, man skriver det jo. Ja. Okay, jeg tager noget cola. Altså, Nå, jeg smule cola. tilbage. Coca-Cola. Jeg joiner bare nu. Lige godt. Okay. Wait for host. Wait for host, nigga! Please wait. Det var nice, hvis vi fucking finder noget godt loot nu. Så en der har været crash, og så ligger der bare gule kasser og alt muligt. Og max og ammo og det. Har du joinet den? Nej, jeg venter til du har sagt, men jeg har AK. AKU og AKM. Står der stadig win for host? Der står bare please wait. Seriøst? Men jeg kommer til at spawn der, det ved jeg, for det kan jeg se, hvis jeg trykker escape, imens der står please Der er wait. en til, der går ind, på grund af at du er gået ind. Og jeg tror, at serveren var crash eller sådan fucker op, så er det måske 2 ejere, der lige har sagt reset, og så er den anden ikke vidste, så sagde han reset. Prøv lige at exit en gang, og så join den igen. Ja, det er mig, der er mest og mest også dog. Jeg tænker bare, fuck. VCD, CMD, Wildcat. Nå, sådan. Spawnede jeg. Jeg spawnede ind i en af barracksene. Okay, jeg Og kommer. jeg har stadigvæk det der gear, vi lige har samlet op. Okay, ham der han er en clan, det skal vi holde øje med. Hvis der kommer joiner flere, så er de måske også Wow, en. du spawnede lige. Ja, er der noget loot herinde? Der er en drikdunk. Ja, der er nyt loot, i hvert fald. Det er faktisk til vores fordel. Ja, Jeg kan ikke åbne den her dør. Lol. What the fuck? Hey, husk nu at tjekke herinde, har vi fundet AKU og sådan noget. Men hey, er det ikke den her, der giver farve? Okay, vi startede i den sidste af barracksene. Seriøst? Ja. Ej, hvor er det klart. Nå, men vi starter da lige forfra. Tog du overhovedet den der AK op? Hvad for en? Nej. Den der vi lige fandt? Jeg har AKU, så den hvis du Jeg har fundet AK til AK Mag til den der AKM. AKM. Hvor? Men det er kun en 30 Mag. Ja, men hvor er du? jeg har også fundet den med 75 til dig. Du får AKU, hvis du vil have det. Hvor er du? Vent lige 2 sekunder. Og så har jeg fundet den der til at sætte dem fast med. Jeg er her, men lad os lige tjekke færdigt, fordi vi er skydeskiver herinde. Ja, hold kæft, hvor er du nice, man. You're my bro. Og så gad du ikke engang at give mig det der mag til den anden der. Du får resten. Bøsse.
Jeg skulle bare have et Mac til AKM. Du ved, AKM, det er det eneste Big Ribbon. Det er det våben, jeg mest elsker, fordi det er den, der kan have det største magasin i sig. Hvis jeg vinder en AKM nu, så beholder jeg fandme det ene af Mac'ene. Jeg fandt et til de der små Macs. Seriøst? Ja, til AKM. Så du får kun tromlen, og så et af de der... Og en flashbang. Seriøst? Nice. Thank you very much. Sig nu, hvis du finder en anden vest, ikke? Der er ikke nogen vest, men der er en AKU her. Ja. Skal jeg bare tage den på? Nej, jeg har en. Jamen, jeg tager den bare på. Nå. Så bare giv mig Mac'et til den. Nå, så hvorfor? Jeg kan bare lige gøre sådan. Så skal jeg bare lige sige... Så her, jeg har lagt den der trommel til dig. Ja. Og så lægger jeg også lige den der. Okay, så jeg får AKM-tingene. Vent lidt, jeg skal lige se noget. Okay. Nej, jeg kan stadigvæk ikke putte den der Atlas Bebop ting på. Jeg har smidt Mac. Bliver nødt til at smide den der også. Hvor? Nå, der. Ja. Kæft, ud med det. Men jeg beholder altså det ene Mac til AKM. Hvis nu jeg skulle finde en AKM, fordi nu har jeg jo kun den der lille. Så lad os lige tjekke prisen også en sidste gang. Ja, jeg har også skud til dig så med det og der. så går vi ind til Bebop igen. Ja. Lol, der er også kun os 2 og 1 til på. Seriøst? Ja. Jeg har også skud. Hvad er der at være bange for? Hvad? Hvorfor kan jeg ikke... Ja, vent lige. Jeg smider lige den her hjelm, jeg har på en gang. Det kan være, at jeg kan tage den der op. Sådan der. Okay. Jeg fandt den her hjelm. Militær hjelm, den der kan have glas i. Okay, jeg tjekker lige om det der. Det er bare noget, man engang kunne. Der er en gasmask herinde. Nej, okay. Det kan man ikke. Lægger den noget specielt. Det er mig, der åbner en cola nu. Ja, jeg fandt skud til den der AKU. Ja. Og flere. Nice. Jeg har også skud til dig. Og flere igen? What the fuck? Jeg fandt lige 3 pakker. Seriøst, jeg har en pakke til dig. Oh my god. Hvor er du? Nu kan jeg lave den 2 gange. Ja, hvor er du? Jeg har droppet Ja, en pakke. her. Fandt du også en pakke? Jeg havde en på mig. Oh my god. Så kan jeg næsten lave den 3 gange. Hey, vent lige. Er det her ikke den der, man får blod af? Så man kan se sin farver af det? Jo. Godt, så tager jeg den. Kan du ikke se noget der? Jo. Jeg kan tage den på, hvis det er, så kan jeg give dig den, når det er. Nej, Jeg har bare taget den på. Jeg har masser af plads på grund af den her store vest. Ja, det Okay, videre. Har du en stor vest på? Har du 12 vægt? Jeg har 12 vesten på. Fuck dig. Er du med? Ja. Jeg har også en flashbang nu. Hvor er du? Jeg er løbet den samme vej, som vi løb sidst. Jeg kan ikke huske den vej. Den anden vej, den anden vej. Okay. Skal vi ikke op til den anden bag? Men vi har lige tjekket de 3 bags her. Ja, men der er også en over på den store Eiffel. Jamen det er også den, vi skal op til bagefter. Vi har været over i Bebop. Okay. Bebop ligger alligevel på vejen. Helikopter crash! Hvor? Vi er foran os. Ja, Hvis der er en M4 der, jeg skal have den. det får du. Det Lige meget hvad, du har fået AKM med så fucking meget noget nu. Ja, og jeg har Okay, og hvis du optager nu, ikke? Ja. Seriøst, det bliver en god video, hvis der er M4. Ja. Eller AUG. M4, AUG, eller en granat. Granat. Eller en ammokasse. Ja, armor case. Hvad har du fundet? Der var i hvert fald... der kommer sådan en ny jacket. Og skud til... M4. Må jeg se? Nej, der er ikke nogen M4, men der er sådan et Mac med 40 til M4. Så nu er det bare at finde en M4 her liggende. Jeg fandt lige skud til dig. Tag den lige på mig. Og ja, den der. Vent lige. Hvad fuck var det? Der er sådan et scope, vent lidt, jeg tager det lige op. Ej, jeg har næsten ikke plads til noget, mand. Hvad sker der? Og der ligger den der shotgun, vi troede der var den der politi-shotgun. Har du fundet en M4 nu? Nej, men jeg har fundet en fjerdspring. Damage. Nice. Jeg har fundet en bagnet. Seriøst? Og et Mac, her var den der trøje der, jeg skal lige se. Fuck it, jeg tager den på. Seriøst, fuck me man, get you. Det er en ny jakke, der er kommet. Seriøst? Hey, må jeg lige se? Har du den på? Ja, jeg har den på. Så kan du tage den der fire. Hvorfor? Ja, på. Den er vandtæt.
Der er også en combat knife her. Seriøst? Fuck, hvor nice. Men nu har vi i hvert fald et mag med 40 i. Der er også et par kikkert her. En kikkert? Og der er lige sådan et T-Max her til M4. Lige tage det med. 10 skud. Virker også. Men man kan også gå lidt ud og sådan noget. Ja, det har jeg også. Det er også derfor jeg går sådan lidt. Jeg kan godt lide, at jeg har en 80 penge. Jamen jeg har også en flashbang. Nice. Du ved godt, det er dig, der Nej, der er ikke nogen, så lad os gå videre. Ja. Det kan være, der er crash tæt på her. Ja. Okay, det der, det var lidt loggy. Ja. For det var der ikke før. Da vi løb her. Hvad med det der scope, du fandt? Jeg tror, det er det scope, der er til M4'en. Det der psykoscope. Nå. Jeg kan lige prøve at kigge igennem det. Nej, det er Red Dog sigte. Red Dogs. Ja. Det ser sgu da nice ud. Men det er også til M4, så... Det var nice med et scope til mig. Ej, det der, det var lidt loggy. Ja. Lige på server reset. Nå ja, du har ikke en dåseåbner, har du? Nej. Jeg vil have en. Jeg har kun en plads til... Nej, jeg har masser af pladser dernede, åbenbart. Ja, her. Og så kan du også få fjerdspængen. Den kan du jo kaste også, du. Og så... Ja, så har jeg 2 flashbangs. Ja, hvad? Der var... Jo, så har jeg skud til dig. Flere skud? Ja. Oh my god. Jeg fandt et mag deroppe, det sagde jeg også. Hører du ikke? Okay. Åbenbart ikke. Hører du ikke? Sagde han. Åbenbart ikke. Siger jeg. Ja, og så... Jeg prøver lige at administrere alt det her lige nu, fordi der er godt nok mange ting, jeg lige skal forholde mig til lige nu. Ja, det tænker jeg også. Okay, 45 skud til EGM, mand. Hur. Jeg vil egentlig gerne sætte den der derned. Og så sætter vi den der derop. Skal vi snart spot. Nå, det er en perfekt slutning af videoen. Ja. Og vi er de eneste to. Når du har sluttet den. Nej, det vil være perfekt. Men nu skal vi lige finde af. Nå, der er kun os 2 herinde nu. Ja, ikke? Så vi har ikke noget at være bange for til en zombier. Så kan vi jo godt lige tjekke byen. Nej, no message received. Seriøst? Så kan det være, at den der faktisk bliver der, den der helikopter der. Og så kan det være, at vi ser det igen. Øj. Det kunne faktisk være meget sjovt. Hvad fuck sker der med serveren? Hvis den er det, ikke også? Så er vi monsterlogge, og så har der bare været en M4. Ja. Hvad fuck sker der? Ved det ikke, jeg tror det er en fejl med serveren lige nu. Oh my god, hvad sker der? Det er pisse godt, jeg opdager det her. Vi er ikke engang i grejerne af serveren, så det kan ikke Oh my god, jeg glæder mig til at se den her video. Jeg bliver nødt til at rulle en smøg på den her. Jeg skal lade rulle en smøg. Ja, fordi vi skal jo vente lidt. Men det var et spørgsmål om, vi har tingene nu, om vi overhovedet har nået at kunne registrere og have dem. Ja, det håber jeg fandme, vi har. Ja, det håber jeg altså også lidt. Ikke. Ellers så fuck det. Vi havde jo ikke regnet med at få det der alligevel. Nej. Men vi har det på video alligevel, så... Ja, det har vi. Så går det er vel det vigtigste. Så går videoen bare i stykker, så siger jeg, fuck har du egentlig det der sygekit? Det er egentlig... ja. Det røde af dem. Nå, nej, det giver bliver wound. Nå, ja okay. Men... Det er fordi, min task den er damage. Seriøst? Ja. Men det er bedre end at have de der små tasker, jeg har gået med. Vi kan også bare finde en. Hvorfor så jeg bliver ved med at trykke? Jeg ved, vi er de eneste, der går ind. Ja, jeg joiner bare med det samme. Så venter jeg bare. Så siger jeg til dig, når du kan join. Jeg lige mistet alt mit gear for helvede, Johnny. Der er altid... Så bliver jeg nok lidt ked af det. Hvad med mig, hvis jeg mister alt mit gear, man? Jeg er ikke M. Men det siger bare wait for host. Nå, nu begyndte den at sige noget. Nu siger den please wait. Jamen, jeg spawner bare midt ude på græsset. Men der er ikke nogen helikopter. Der er en til, der går ind. Jeg kommer ind nu. Ja, det er Tim. Ja, Tim. Der står Tim. Fuck den
Ham der skal vi have. Men lad os gå ned og tjekke barracksene igen. Ja, det tænker jeg også. Fuck that, Inger. Og jeg filmer. Det her, det vil være perfekt bare at skaffe fucking øje loot. Okay, jeg har stadig alle mine ting. Har du det? Ja, det har jeg også. Ikke, jeg ved i hvert fald, jeg har fjerdspængen og det. Hold kæft, det ville være nice. Bare kunne gøre det der, og så bare skaffe mere og mere loot. Jamen, tid lige den der. Everything is awesome. Nå. Ej, lidt nederen at helikopter crashet, så ikke. Det ville have været nice, så vi skaffe mellem 4, mand. Jeg ved, om den gør det igen. Vi kan lige så godt være opsat på, at den muligvis gør det igen. Ja, og det kunne faktisk være mega spøjst, hvis den bare blev ved med det. Det ville være nice, hvis... Det kan jo være, det er fordi ham der VCD, det er ham, der er hosten, altså ham, der ejer det her, og så sidder han bare i en barracks et eller andet sted, og så bliver ved med at gøre det, sådan så at han bliver fuldt. Så vil der stå, at han var inde. Okay, der er lige VC. Lol, der er en AKM herinde. Hvor er du henne? Der. Så jeg overvejer lidt at tage den, så jeg også har den. Fordi den er lidt bedre end den der. Jeg tager det ene fra den. Ja, så får jeg 30 del i stedet for de der del. Men hvis du vil, så har jeg det der 30 mag, og så har jeg 10 skud til. Jamen jeg har selv et 30 mag. Så kan jeg smide de der skud til den der. Mose? Nej, til den der 74'er der. 74'er? Ja, altså eller 47'eren. Ja, det kan du godt lide, at vi kalder den. Det er fordi der står 74, men jeg løber op til den næste. Jeg er allerede inde i den. Hvis vi så finder en trommel til... Jeg fandt lige ammo for den. Hvis du finder flere ammo til AKM, så skal jeg altså også have nogen, fordi du har lige lidt mange. Jeg har lige fundet gas til den der hjelm vi elsker. Har du fundet glas til den? Ja. Jamen jeg har den på, så... Der ligger et gas der. Så just take it. I don't need it right now. Er det ikke sådan man siger det på engelsk? Jo. Bare tag den, jeg mangler det, jeg skal ikke bruge det lige nu. Just take it, I don't need it. Ja. Det er bare det man skal sige til. Det skal man bare sige når man er en 4 til en, ikke? Just take it, I don't need it. Vest. Ja, sort. Den kan du tage på. For gammel. Ja, så gå lige væk. Okay. Det står stadigvæk ikke i vej. Lol, der er en til AK herinde. AK-47. Ja, del. Hvorfor en tilstand? Hvis den der... Ja, den er helt ny. Jeg skifter nu med den. Men den der også enig. Min AKM, den er meget pæn. Okay. Jeg tjekker også ud på toilettet nu, fordi... Og så tager vi... Prison. Ja. Og så løber vi mod Bebop for 3. gang. Men nu skal vi bare finde SKS-skud til os begge to, for vi har begge to en AKM. Ja. Og nu kan vi også begge to bruge det der scope, der passer til AKM. Ja. Der er lidt sygesæt. Jeg tager lige de der 2 bandits der i. Okay. Sygesæt? Du siger sygesæt, og så tager... nej, medic kit. Okay. Der blev alle for 4 sygekit, og det var 2 bandits. What the fucking you said to me, nigga? Just for fun, I say. Jeg er ikke racist. Der er nogle PD-masker heroppe. PD-masker. 2 af slagsen. Har du kigget det bedste lokale hernede? Nej. Hvorfor tror du ikke de seriøst der lå skud til os? SKS? Ja, 14. Nå, det så jeg ikke. 14 SKS sgu. Det er godt jeg kan se. Ja, det er en fordel. Men sæt sammen, tak. Nej, så behøver jeg ikke det ammo til dig, vel? Det der... Nej, jeg skal også have SKS. Ja, så fucking dropper lige det der ikke ammo. Okay, så løber vi igen den her samme vej mod Bebop. Forhåbentlig når vi hele vejen til Bebop over op til militærbasen. Ja. Uden at den gør det der en gang til. Hvorfor en militærbase? Bare den almindelige. Nå okay, jeg tror lige det var den hemmelige.
Ej, den er et godt stykke herfra. Ja, det er, så vil jeg slukke for filmen, hvis vi skal derop. Hehe. Der er ingen, der skal vide, hvor den er. Fordi den er secret. Ja. Det giver ligesom også sig selv i navnet. Secret. Nej, du mangler en dåseåbner, ikke? Har jeg ikke fået den? Nej, du har. Nej. Ej, Den gjorde det igen. Oh my. Hvad sker? Oh my god, det er lige før jeg også burde filme. Men nu filmer du jo, så det... Okay. Det er godt, det var et godt tidspunkt, du valgte at filme på. Ja. Ej, det værste det er, jeg griner, mens Mr. mig overgang. Ej, det er genialt. Jeg elsker det her. Det er virkelig genialt. Jeg håber, der kommer et crash til. Ja. Crash. Og så bare lige en 4 til, en 4 ammo. Og så hvis vi finder... Du har en gul kasse på dig, ikke? Jo, så er det men der er kun mad i. Jamen, jeg skal have ammo-casen, så. Ej. Det kan vi finde ud af. Oh my god. Hvad sker der? Jeg tror bare, ejeren han... Hvad sker der lige nu? Jeg tror, ejeren han vil fuck med alle inde på banen. Jeg tror, han bare tænker... Reset. Jeg tror, han bare giver det til os. Jeg joiner bare igen med det samme. Ja, fordi det er over 5 minutter, man har været der. Jeg er ikke bøvser. Hvorfor bøvser du? Anders? Mhm. Du skal ikke bøvse, imens jeg filmer. Nej, det må du sgu undskylde. Hvis jeg kan ikke lige bøvse igen. Wait for host. Wait for host! What's that? Corona is coming! Ej, jeg kan slet ikke sætte ord på det her, der sker lige nu. Jeg elsker det, men det værste, vi kan jo ikke, vi kommer til at logge ud de dårligste steder, hvis han bliver ved med det. Har du egentlig tænkt over det? Men så kan vi også blive nogle af de farligste inde på serveren. Men jeg er fuldgear. Ja, det kan vi. Bare have 3 af de der store bag, de der store magasiner, ikke til AKM. Please bare... wait. Jeg kan ikke forstå det. Men det er sgu meget sjovt alligevel, men også lidt unfair alligevel. Unfair, men det går. Men det er stadigvæk godt for os, men det er stadigvæk unfair, at vi får det på den måde, vi får det på. Ja, men alligevel det er bedre, end at en eller anden sindssygt stor gruppe, de får det. Kan du ikke se det, hvis en gruppe på... Fordi så onde er vi jo heller ikke. Nej, vi... Er der nogen, der har joinet andet end mig? Der står der en. Ja, det er mig. Men der står bare, please wait. Det ligner ikke. Everybody love it, shit. Everybody love that shit. Jeg giver den lige lidt ekstra tid. Nu siger den et eller andet med testing 1, 2, 3. Jeg håber ikke, jeg mister alle mine ting. Det bliver jeg sur. Fordi det er bare... Gør du? Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror lige, jeg sagde, det gør jeg. Så tænker jeg bare, fuck, du har sgu da ikke hjemme alt det der, mand. Fuck that bullshit. Okay, der står der en til, der join. Jeg prøver lige at exit, og så join den igen. Ja. Fuck, jeg elsker det her, mand. Hvis vi ender med at finde en... Jo, jeg er inde i prison nu. Okay, vand på mig. Så du spawner garanteret også inde i prison, så kan vi lige så godt tjekke prison nu, hvor vi... Ja, jeg kommer bare til at... Ja, det gør jeg også. Au, mit hoved. Fuck, der er lige læk. Sådan der. Jeg fandt SKS-skud. Nice. Det. Jeg tror lige, jeg har fundet en Nu tager jeg altså bare tingene op, og så... Jeg gider ikke engang at tage skud ud af bokse eller noget. Der er ikke sådan noget interessant der nu, men jeg ved ikke... Nej, så lad os kigge barracksene. Ja. Hvis vi finder en trommel til AKM, så vil jeg gerne have den, fordi så har jeg også 75. Ja, så har jeg en trommel, og så har du også et mark og en trommel. Ja. Så... Lol, jeg kan ikke åbne døren her. Seriøst? Sådan. Det var fordi den lige laggede ud. Ja, min fod den så over. Men jeg tror virkelig, det er fordi han sidder et eller andet sted og i en eller anden barrack og gør det for at også godt loot på den måde. Ja, eller bare for at være søde. Jeg har lige fundet de der ben til sniper. Nice. I var for en af barracksene. Jeg prøver at tage dem på mig, men det kan jeg ikke. Så.
Nej, jeg prøvede også før med den. Jeg tror, der er et eller andet galt med de der ben-ting. Er du inde i nummer 2? Ja, det var du. Der er revolverskud, hvis du stadig har din revolver. Men det har jeg, men jeg har nok skud til den. Okay. Men der lå ikke noget interessant derinde. Og til de der ben, som man ikke kunne tage. Det giver bare ikke nogen mening, det her. Hvis tilstanden... Der er en AKU, den der lille AK. Den skal... Den kan vi ikke bruge via AK. Og så er der et glas til den her hjelm, det er det. Så der var bare ingen gode deciderede items den her gang. Ja. Men jeg tager lige det der gas, hvis vi skulle filme. Okay, nu løber vi mod Bebop. Og nu når vi Bebop. Forhåbentlig. Nu var vi lige lidt hurtigere om det den her gang. Ja. Og jeg kigger lige efter Crash herude foran. Det kan jeg godt forstå, det var nice, hvis der er Crash, og vi finder en M4. Ja, men det skal jo gå hurtigt, hvis vi endelig fandt. Ja, fordi hvis han... Men jeg tror bare, det er for sjov, en eller anden gør det. Måske det er en hack eller noget. Det er nok ham der VCD. Nej, VC. Jamen det er garanteret ham der er host for den her server. Han er altid inde på den næsten. Altså, og så gør han det der, fordi at han... Men nu løber jeg altså bare op til byen, altså. Så hvis det sker, så vil du ikke løbe her nu? Jo. Bare roligt. Det vil jeg ikke. Men nu vil jeg altså gå for chancen af, at nu sker det ikke mere. Det er ligesom mine tanker går på. Nu gider jeg ikke rigtig det der server reset mere, fordi... Det er rimelig nederen, fordi... Ja, det er rimelig nederen, fordi vi får ikke rigtig spillet så meget, og... Vi skal bare kun noget okay godt loot og sådan noget, og det er rimelig nederen. Jeg kan godt forstå, hvis han bliver ved med at gøre det, fordi... Og det er hver gang du siger det der med dåseåbner, så snart du nævner ordet dåseåbner. Dåseåbner. Mangler du en dåseåbner? Ja, og så skal jeg så sige, ja, det gør jeg, og så skal jeg løbe mod dig igen. Og så burde det ske igen. Ej, jeg fik ikke de der... Ej, hvor grimt. Hvad fik du ikke? Jeg fandt jo de der SKS-armor, ikke? Ja, men jeg fandt lige en SKS-armor. Ja, men det havde jeg så ikke alligevel. Nå, dem fik du ikke alligevel nu? Nej. Surt. Ja, sur. Men fuck it. Jamen, ej, vi skal også, hvis vi finder en M4, så er jeg silencer til den. Nice. Den tog du fra mig, ikke? Gjorde du ikke? Jo, for du døde jo, mærkeligt nok. Ja. Yeah. Hvor står du hen? Jeg er bare løbet videre. Ikke den vej. På græsset. Sådan langs hegnet. Ja. Langs hegnet. Skal jeg lige vente lidt på dig? Ja, tak. Du siger AKM er pisser sindssygt, ikke? Vi skal fandme finde Maxen. Bare stå og KB i et rum, ikke? AKM. Ja, det er den anden bedste AK, der er. Den allerbedste, det er AK 101. Men den har så den der ulempe, at den kun har et mag på 30. Ja, og AKM, den har et på 30 og et på næsten... 75. Ja, man kunne næsten godt bare give den et mag på 100. Ja. Men her er der en politistation herinde, og sådan... og så er der også nogle steder, hvor der kan være gule kasser, jo. Ja, han er stadigvæk igen. Ja, men indtil videre, så går det fint. Vent lige 2 sekunder. Jeg synes, jeg så en løb ind på skolen, eller ind i det her store her. Hvor siger du? Nå, nej, der var ikke nogen herinde. Jeg var bare lige løbet ind i den der butik. Okay. Fordi jeg synes bare, det lignede, at der var nogen, der løb den. Men jeg kigger lige efter guldkasser engang. Ja, og jeg er lige læk. Så hvis vi finder en Men jeg tror ikke, det kommer igen, det der reset. Ja, hvis vi finder en guld kasse, så er det mig, der skal ind, for du har jo ikke. Ja, men nu har jeg fandme fået mega meget loot, altså, så jeg bliver nødt til at have en til. Fuck dig. Og så finder vi 2 til dig. Og så 2 til mig, og så 2 til dig. Vi skal jo ikke have taget risiko med ham der med M4. Han er der står jeg tørstig nu. Men ja. Der er heller ikke nogen. Lad os komme herind, hvor jeg er, og så... Jeg har ikke noget drikkelse. Har du noget drikkelse? Ja.
Hvad har du af drikkelse? Cola, Pepsi. Der var en cola her. Ja, og jeg har også droppet en Pepsi. Droppet Pepsi Max. Nu skal jeg mig at droppe en dåseåbner til dig. Tag den! Ja, jeg kan ikke... Hvor er den? Der. Hvor fandme bræk jeg lade være med at tage. Hvad med flashbangen? Sagde du ikke også noget med, vent lige 2 sekunder, inden du jeg fik gør lidt noget? chok, mand, med den der torden der. Jeg kunne ikke engang høre den. Seriøst? Ja, jeg skulle bare lige... Jeg gør lige det her en gang. 2 sekunder. Fuck, jeg har meget plads i min backpack. Ja. Ej, min backpack, den er også min damage. Hvordan fuck er den blevet damage? Har ingen idé. Lige nu er jeg i gang med at lægge mine ting, som jeg gerne vil have, de skal ligge. Jeg har lægget mine ting sådan. Jeg er AKM-duen. Det er ikke mig, man skal prøve at fuck med. Nej, det kan jeg høre. Du ved godt, hvordan jeg blev, da Martin bare slog mig en gang. Der gik jeg bare på total raid, man, og dræbte alle jeg mødte. Så det er ikke mig, man skal prøve at slå. Nej. Det ved Martin i hvert fald. Hvad var det nu igen, du ville droppe til mig? 70 penge. Vent lige 2 sekunder. Den er damage, men... Jeg skal lige... Hvad? Hvad siger du, mand? Vil du slås, eller det dø? Nej, jeg vil faktisk... Der, så jeg vil hellere skifte de der 2, sådan som mit... Ja, jeg skal faktisk ikke bruge skruetrækkeren, så jeg kan sætte den derned. Og så kan har du først opdaget, nu du ikke behøver sådan en skruetrækker, sådan jeg lige har givet... Jeg ved ikke, den der combat knife. Okay, så hvor lagde du flashbangen? Den er ikke ligget endnu, for jeg er i gang med at drop it! Drop the beat. Okay. Ja. Jeg fik lige så... Ja, jeg løber bare over til politistationen. Okay. Sig, hvis du... Og der er lige et til sted, hvor der lige kan være god kasse. Den kigger jeg også lige. Jeg er faktisk ikke bange for dig, mand. Jeg har en dåseåbner til at stikke den ned med. Lol. Det er faktisk et okay godt våben i fængsel, bror. Det er der en, der bliver stukket ned med. En dåseåbner? Ja. Okay. Jeg har godt nok hørt om de der tandbørster, hvor de putter razor blades på, men jeg har godt nok ikke hørt om... der er en Pepsi. Jeg drikker. Pepsi. Okay. Jeg har stadigvæk ikke fået nogen handsker. Seriøst? Ja. Det mener du bare ikke, Johnny. Det mener jeg, Johnny. Fuck dig. Fuck dig selv. Fuck din mor. Okay. Ja. Det gør du bare. Der var batteri. Nej tak, jeg gider ikke at fuck nogen små. Gør du ikke det? Så kan man. Pepsi. Der er 2, eller ikke Pepsi, Cola. Og så er der et Mac til 1911-pistolen. 1911? Ja, 1911. Ja, den er let at finde Mac til. Ja, primært kun her på politistationen. Hey, 1911, det er det samme Mac som den der Silence, jeg bruger. Den er bare pisse rar at finde, men... Nå, skal vi videre op mod militæren? Hvor fuck er du hen? Jeg er bare lige gået ud. Jeg kommer. Jeg kommer. Ja, sjov. Vi skal også finde det der til at lave backpack og det. Ja. Jeg skal lave backpack og min vest. Det må vi gøre senere. Lige nu fokuserer vi bare på det her. Fordi der er 2 andre inde, men det er ikke ham der mere. Okay. Ham der vi tror der er host. Det er nok også derfor det er stoppet nu med det der. Ja. Så han har nok fået det han skulle have. Med M4. Og så har han bare valgt at logge af, sådan så at han bare kommer på et eller andet tidspunkt, hvor han har lyst til at komme på. Jeg tror han har gjort sammen, han er der er en politibil herovre. Det har jeg sgu aldrig set. Hvor? Hvor er du henne? Jeg løb den vej. Der er du. Lol, du glitchede virkelig ud. Fuck dig. Ja, hvorfor siger du fuck mig?
Ja, bare fordi jeg er sur. Så er du tit sur. Tak for lort. Du er ligesom Victor. Hvem fuck er Victor? Du ved godt, Ja, Victor. Der er lige en cola. Og... Nå, nu står der, jeg er cold. What the fuck? der ligger så mig 2 pistoler i... på forsæt af bagsædet. Nå, hvad er det for nogle pistoler? Nå, det er en 1911 pistol. Har du stadig en Mac'e? Nej, den ligger stadigvæk over på politien. Nå, men lad os løbe derop, for nu fryser jeg. Du skal vist have beholdt den der Nanjak. Fra Airjakken, er det ikke det? Jo. Men den forsvandt jo. Ja. Efter 3 gange server reset. Ej, det må sige, det var rent. Men altså, den her, den har flere slots. Den har 8 slots, den her jakke her. Ja, og jeg ville hellere have den der ordentlige militærjakke, den der vi plejer at have. Dengang vi lignede hinanden. Ja. Den ville jeg hellere have, hvis jeg Men du skal bare løbe lige ud her, bare så du lige ved det. Fordi jeg løber altså, fordi der står jeg cold. Nå, der står der ikke mere. Men jeg løber alligevel, fordi hvis jeg lige pludselig stopper op, så bliver jeg cold. Ja. Og det gider jeg sgu ikke at være. Ja. Lol, nu er der 3 inde. 3. Ja. Det er også derfor, så vil jeg hurtigt op og tjekke de 2 eneste barracks, der er heroppe. Og så er der de der militærtelt dernede, og der kan vi finde her mange SKS-skud. Og så når vi har SKS-skuddene, så har vi jo til AGM. Ja. De der grå skud, bjørne, ting, noget. Men det kan være, der er crash på selve militærbasen her. Ja, det ville være nice. Der er crash, og så finder vi en M4. Så får jeg dit AKM skud Mac, ikke? Jo. Så får du jo M4. Fordi jeg har et Mac på 40 til min M4. Og så et på 10. Men den der på 10, den har jeg kun fordi, så har jeg 10 skud i den liggende. Ja. Men fordi 10 ekstra skud kan man altid bruge. Ja, men du ved godt, det der Mac, ikke? Er det rundt, eller hvordan? Ja, det er bare sådan aflangt lidt. Nå, så er der så 2 på den? Hvad mener? Nej, så hedder den 60. Nå ja. Så er der 60 skud i, hvis den er dobbelt. Nå ja. Det er da de gode Macs. Ja, det er en af de bedste til at finde til M4. Ah, det er nye Mac. Men jeg løber altså bare derind, og så hvis der er nogen, så kan jeg jo så advare dig. Ja. Ej, det nye Mac, der er kommet, der burde der ligge 100 skud i den. Sådan, fordi det er 2 rumler, hvor der ligger 50 skud i hver. Så skal man bare blive ved med at løbe liv. Hvor fuck er zombierne henne? Der er heller ikke nogen zombier eller noget. Det lader til, at der er nogen, der har været her. Seriøst? Ja, fordi alle dørene er åbne, og efter vi har haft det der service, der var der i hvert fald minimum 2 af dørene, der var lukket. Hver gang. Her der var alle dørene åbne. Hvor er du henne? Jeg er på vej over nu. Jeg er der nu. Jeg er over der. Okay. Men der var ikke noget derinde, så det er bare at løbe videre. Det er over til kontroltårnet og så fire station. Eller vi kunne også godt lige tage prison for SKS-skud. Fordi det er jo faktisk dem, vi skal bruge, så... Nej, ja. Så det bliver vi jo faktisk nødt til at tjekke efter. Ja. Ja, der er også åben ind til. Jeg tror, der har været... Godt nok ikke ind i prison. Jeg tror, der er nogen, der har været her, som du siger alt det der. Men der er pænt meget loot heroppe. Jeg drikker lige den her Pepsi. Den ligger her. Jeg kommer lige op for... Nej, okay, det er ikke det der hver gang, der har været fail reset. Hvor der bare ligger tons loot. Der var en splitting axe. Men det behøves vi ikke. Nice, det er jeg godt klar over. Men der er tomt herinde bagved. Nå, videre. Videre. Hår. Wow. Men begge hår. Baby, one more time. Jeg tænker på, at vi egentlig skal passe på, der vi hos Radio Tower. Fuck it.
Hvis du ikke har lyst til at løbe med, så kan du bare kigge med kikkert eller et eller andet. Jeg følger med dig. Fordi... I'm your buddy, man. I'm fucking your buddy. Hvor er du henne, når du er derovre? Ja, jeg løber skot, fordi så vil jeg enten og skyde efter dig eller mig. Hvis der skulle være en. Ja, han kan ikke skyde efter os begge to på en gang. Medmindre han får en af os, så kan han jo så begynde at skyde efter den anden. Ja, men okay, hvis han får en, og så brækker den ene af benet, og så kan jeg skynde, hvis han brækker mit ben, så kan jeg skynde mig at tage Men den. der er også åben i 2 af portene ind til... Det er der meget tit efter service, det har vi selv prøvet. Ja, og der er en zombie midt inde på græsset. Så enten så er han deroppe, eller så var vi bare uheldige med en til barrack. Ja, det har vi prøvet, hvor der har været service, da vi var det eneste inde, og så barrack killed ham. Det ved du også. Og der kommer en zombie herovre fra, jeg tager den lige. Okay. Du er jo the zombie killer. Wow. Sådan der. Og så vi skal også finde noget til at lave vores vest og backpack. Vi burde faktisk også tjekke hangarne, fordi der kan også ligge SKS-skud ind i dem. Jeg går bare direkte ind i Fire Station og tjekker den hurtigt. Ja. Så er det gjort. Nu bliver vi faktisk nødt til at tjekke alle bygningerne, fordi at vi har valgt AKM. Og AKM-skud, de kan være inde i alle bygninger. Ja. Nogle gange på politistationen, ikke så altid, men nogle gange. Der er i hvert fald en firehjelm her. En gul en. Det ser meget nice ud. Jeg ved ikke, om du kan fejre den sort. Og der er også nogle fireøkser. Hvad fuck er det der? Åh. Det var bare en hat. Og 10 shotgun skud. Og nogle havlskud. Det var det, der var heroppe. Okay. Enten så har der været lootet, eller så har der ikke været lootet. Ja, enten så er det bare lort nogle gange. Det har vi prøvet, hvor det bare ligger lort. Det er nødt til at være enig med. Ja. Jeg tænker, hangarne skipper vi, fordi der er 2 ekstra lidt længere op. Lukker du døren efter dig? Ja. Her der er den der gode jakke. Som du godt kan lide. Ja. Men nu blev jeg kold igen. Seriøst. Ja. Det er det, jeg sagde til dig, mand. Så snart jeg bare stopper op. Her var der handsker. Endelig. Ja, det er den gode jakke, den der ligger nu. Ja. Så tager jeg den. Men der ligger ikke noget godt heroppe. Så det... Jeg løber bare videre. Fuck. Jeg tror lige, jeg var på vej ned hos enden. Så jeg faldt ned ad trappen. Jeg løber videre. Ja. Kansada. Wow. Der kommer en zombie her. Jeg troede lige, det var et menneske. Så derfor, jeg tror, jeg skulle lige tage tryk på 2. Så sagde jeg, gå væk fra vejen, jeg fyrer. Der er altså også en til på venstre side af dig. Uden på marken. Okay. Han står derovre, han har ikke opdaget os, men... Wow, der står også lige en. Det var faktisk lige her, jeg blev beskudt på, da det var, at jeg blev bevidstløs, og så vågnede op 2 sekunder efter. Seriøst? Ja, der blev jeg skudt lige herovre, bag ved den der blå trailer-ting. Okay. Døren efter. Ja, jeg skulle lige til at sige, det gør du. Det er dig, der er dørlukker. Hold din kæft. Du bare løber direkte op, eller hvad? Ja. Der ligner ikke til at ligge noget. Heller ikke skud. Der er ingen slags skud heroppe. Hey, hvad fuck? Hvad nu? Hvorfor den der zombie akra? På os? Der må være... Hvordan kunne den enten... Jeg er i hvert fald gået ud her. Er du udenfor? Ja. Så er det måske derfor, den er ikke... Jeg har lige nakket den. Okay. Jeg har lukket efter mig. Og så løber jeg over til bakken og min yberlag lige der. Jeg løber bare videre til bakken, fordi... Ja. Der er de der 3 andre på. Ja. Og... Vi skal faktisk passe noget på. Hvem siger ikke en af mig en sniper står over på den anden side og fyre? Ja. Jeg er bare venter på det rette tidspunkt. Ja. Når vi lige går ud og bytte døren. Her der er lukket dem alle sammen. Okay. Det er det bedre med. Vilka? Der er i hvert fald et Mac til... Jeg ved ikke hvad det er til for en. Så jeg prøver lige at tage det op en gang. Tømmer det, og så ved man. Nej, det er til AKM, og det er bare sådan en 30 lidt, så det tager jeg også bare, fordi så har jeg 2 30'er. Ja. Fordi du har den der med 75. Ja. Jeg skifter lige backpack.
Okay. Så bare lige, kan du lige... Jeg venter bare ude foran, Ja. foran. Jeg lukker døren, så der ikke er nogen zombier, der kan løbe ind til dig. Ja, tak. Og så gemmer jeg mig bare bagved, sådan her. Du kan se mig. Kan du ikke? Hvor er du henne? Du er der. Nej, jeg er i gang med at fylde en backpack op, så jeg kan slet ikke se dig. Faktisk. Det er lidt derfor, jeg bedte om at cover mig. Og så er jeg lige... går lidt frem og skynder mig mod den dør ind. Se lige på dig selv. Se lige på Men jeg fryser, så det må godt gå lidt stærkt. Ja. Du kan faktisk bare tage den af og tage den nye på med det samme, uden overhovedet at tage nogle ting i. Så kan du bare dobbeltklikke på alle tingene, så kommer de automatisk i. Seriøst? Ja. Sådan Men det troede jeg faktisk, du vidste. Det gjorde jeg ikke. Det gør det lidt hurtigere, sådan så man bare skifter med det samme. Ja, det vidste jeg så ikke. Tak fordi du sagde det nu. Sådan så man ikke skal trække dem ind i. Det kan nok, hvis du Dobbeltklikker man bare. Okay, der er en zombie her. Og en zombie til lidt længere nede. At du er den bedste, er også stor til at dræbe zombier, så du får fandme æren. Jeg er crashet. Seriøst? Du må gøre det. Du må gøre det. Zombien følger efter dig, prøv at se. Fordi den løber efter dig, godt du er væk. Så joiner jeg altså først, når du har nakket de der zombier og sådan noget. Ja, den er død. Og den stod... Jamen der er en lidt længere nede også, så den bliver du altså nødt til at løbe ned og også tage. Hvor fuck? Lidt længere nede. Ja, jeg er på vej over til den. Og så må du løbe tilbage igen. Ja. Ej, hvorfor skulle jeg lige crash der? Fuck, det var godt, du nåede at komme væk fra den. Ja. Det var også bare derfor, jeg tænkte One shot på zombien, bare kom ind. Ja, men den lå der stadigvæk spillet. Skød du den? Nej, jeg slog den bare. Nå, jeg tænkte lige, fuck. Er der nogen, der skyder efter dig, eller hvad? Nej, mand, jeg kom bare løbende over. Puff. Du kunne selv se det på videoen. Jeg mistede mig vist først, jeg kan ikke helt huske det, og så bagefter ligge der. Men jeg kommer ind nu. Ja. Jeg ved ikke, om du kan se mig. Nej, jeg går noget væk. Jeg er i en af de der hanker fra loot. Jeg har lige fundet nogle sko, som der er helt nye. Og jeg troede fandme lige, jeg var newspawn, men det er jeg ikke. Men jeg er yberlaggy. Jeg er imellem. Jeg ved ikke, hvor fuck jeg er. Er det dig, det der? Det må være dig. Ja, det er mig. Der kommer en zombie bag dig der. Så skal jeg lige lave one shot. Men jeg tænker bare, vi løber videre. Vi tjekker kun den hangar, så prison, og så så... Wow, kommer vi ned til telt. Den er aggro på dig. Nå, det er fordi den så mig slå sin bror ihjel lige der. Det er måske fordi, jeg ikke lige var kommet helt den jo. Men der har jeg været den. Nå, du har tjekket for SQS-skud. Ja, og så har jeg lige taget et par sko på. Jeg går lige herind. Prison. Går du med, hvis der skulle Ja. Vi ved jo aldrig ikke. Fordi sådan der var helt tom der, og du er i hvert fald What the fuck? Hvad? Jamen, jeg glitchede lige ud. Det gør jeg jo altid i starten. Der er jo altid lag. Ja, for dig. Jeg lukker. Går du ud? Nej, jeg lukkede bare lige døren. Okay. Jeg tænkte ligesom, hvor fuck går du ud? Nej. Lukkede bare døren. Lol, det ser bare ud som om der er lootet godt heroppe. Så han har garanteret stået inde i en af de her lokaler, og så bare siddet og ind ud. Ja. Men at jeg kunne godt tage de her M4 skud, hvis nu at vi finder et crash og finder en M4. Ja, eller vi... Jeg fandt nogle SQS skud. Og jeg skulle lige til at sige, hvis jeg ikke havde fundet det der Mac der, og ikke havde fået det, men det havde jeg. Hvad fuck? En svævende medic. Nå, jeg løber videre mod teltene. Fordi der står jeg kold. Ja. Jeg sidder og går, mens jeg propper alt det der i. I min nye medic task. Fordi den er worn, tror jeg, hvis den var. Ja, nej, den er prestige. Så. Og så har jeg taget den der med mig, hvis en også skulle mangle farve. Hvis en også ikke kan se noget. På grund af det hele er gråt. Det siger at jeg skal være kold. Og så bare også det der med, at vi kan lave det der klamme bål nu.
Du kan prøve at gøre det i Treeline. Lidt senere. Ja. Se lige på dig selv. Se lige på dig selv. Du er fræk. Du er fræk. I just said for fun. Men her der er det bare om at finde så mange SKS-skud som overhovedet muligt til os begge to. Ja, for vi plejer at finde 4 skud, og så ikke, men nu skal vi være vant til at finde SKS-skud. Ja. Det er jo fordi det er dem, det bruger... Okay, jeg er lidt i tvivl om at være herinde med teltene, fordi at der er ikke nogen zombier herinde, og der plejer altid at være zombier herinde. Nu tænker jeg lige barricade, hvis døren er åben der, så siger jeg, at vi skruer af helvede nu. Den er åben. Godt, vi skruer. Nej, jeg tager chancen herinde. Fordi jeg dør måske af kulde alligevel. Seriøst? Ja, men det er ikke sikkert. Det var dig det der, ikke? Jo. Ellers så tror jeg, han er begyndt at tage sit våben frem og skyde efter dig. Jeg siger det bare. Se, det er sådan det tager til, man kan... så man har sagt, jeg har set en video, hvor en ikke han fandt det her telt, ikke? Og så kunne han slå det op. Der var M4 skud, men dem gad jeg altså ikke til at tage op, fordi nu går jeg altså efter... Morsan. Nej. Nej. SKS skud. Ja. Det kan man ikke sætte på en af dem her. Jeg kigger på dig. Du er fræk. Du er fræk. Fordi hvis nu der skulle være en her i nærheden, det ville ikke være så godt. Du har 2 max, og jeg har 2 max. Et 30 og et... ja, men jeg fryser jo samtidig. Ja, det er lidt irriterende egentlig. Nå, jeg fandt den der Atlas ting igen, den der holder ting. Seriøst? Ja, men den kunne heller ikke sættes på... Okay, så finder jeg til AK-47'eren. Hvad finder du? M4 eller? Nej, skud. Nej, ja, jeg mener det. Jeg har lavet fundet en bedre her. Jeg har fundet en SKS. Seriøst? Ja. Men fuck er også tager en SKS nu, når vi har 4 max i alt til den her. Husk nu at sige, hvis du finder den hjelm du har, fordi så har jeg græsser. Ja. Nå, skulle jeg have sagt det? Jeg har fundet handsker. Har du nogen? Ja, jeg har fundet nogen. Okay. De er nok ikke de bedste, men det er bedre end ingenting. Okay, hvorfor er det bare så svært at finde AKM-skud, SKS-skud? Ja, når man har det, så er det bare svært. Ja, og ellers normalt så finder vi det bare hele tiden. Vi skulle næsten bare gå løbe over på Secret. Ja, det gør vi jo senere alligevel. Fordi når vi er færdige her, så løber vi derned. Ja. Okay, jeg løber snart hen til et sted, hvor vi... Seriøst? M4 skud. Og jeg har lige fundet den der man kan bruge til at lave silencer med. Altså gaffatape og... og vandflash. Ja, jeg mangler bare gaffeltape. Fordi jeg tror, den kun virker til den nye chok, det nye våben, der kom ind. Det er som om også, det regner mere end normalt. Ja, jeg tror, det er på grund af alt det reset. Vi kan ikke lige forstå, at du resetter så mange gange, så nu giver vi dig ekstra regn. Det betyder, at jeg lader noget ekstra regn, og så så står man der, fucking you said to me? Og en SKS igen, mand. Med bare ingen skud til den. Ja. Det er jeg enig med. Men der er også lige den der lille prison oppe i skoven. Der endelig nogle SKS-skud. Nice. Så burde det også være ved at passe med, at jeg har lige så mange som dig. Nå, vi er det samme sted nu. Ja. Okay, så er der kun de her tårne her tilbage. Jeg har været oppe i den, der ligger lige der. Du har været oppe i den? Ja, der lå ikke en skid. Okay, så går jeg op i den næste. Ja. Jeg går med. Jeg har lige fundet en kasse med SKS-skud. Nice. Ja. Enten så er vi virkelig heldige, eller så er vi virkelig uheldige lige nu. En smule, så er vi begge dele, fordi det vi har fundet, og så at der ikke er en skudlooter. Når vi har våbne, så ligger der bare ikke en skud her.
Okay, jeg kravler op og kigger. Okay, dø, ej. Sådan, okay, så havde jeg det bare dø med dig. Nope. Jeg har faktisk opdaget, du behøver ikke at kravle helt op. Fordi der er lidt... Okay, lad os løbe op til det der prison. Ja. Der er her. Og løber så over til Secret Militarbase. Det kan vi godt. Fordi så, hvis vi gør det, så stopper jeg lige videoen. Vi kunne også gå over til den der by, hvor der kan være rigtig mange gule kasser. Og ting og sager. Jeg synes først en Secret Militarbase. Men Secret ligger længere væk. Og så skal vi løbe igen tilbage hertil. Ja, men Secret, der ligger der helt klart skud til os. Altså det her, der kan vi løbe direkte til den, og så faktisk direkte til Secret. Ja, men Secret, der ligger der direkte skud til os, hvis vi rører ind i en kamp. Ja, men vi har jo skud nok til at kunne klare os. Ikke en ordentlig kamp lige nu. Men nu er det heller ikke ordentligt folk derinde. Ja. Hvem siger ikke, de der har M4, hvem siger ikke, de vinder? De har ikke en M4, det tror jeg næppe på. Det tvivler jeg sgu på. Vi har det spil med en af dem derfor, det kan jeg selv huske. Har du bare følgt vejen, eller hvad fuck? Ja, jeg har bare følgt vejen. Okay. Så bare følg vejen. Så kommer du til prison. Jeg skriger, hvis jeg bliver skudt efter nu. Så skriger du. Nej, jeg tror bare, Hvor lang tid har filmen egentlig varet? Det ved jeg ikke. Husk nu at sige, hvis du finder det der til at lave. Lav hvad? Lav backpack og vester, det er fordi min backpack er stadig damage. Eller min min den er også damage. Min vest er damage. Jeg har fundet alle mulige andre veste, worn og... Min er worn. Ja. Jeg har fundet alle mulige andre veste i Prestige, worn og det, men... Dem kan jeg jo ikke sådan helt klart bruge, når jeg har... Det er bedre at have 4 slots og det. Faktisk, hvis vi egentlig tænker over det, så kunne vi faktisk godt skifte over til Gallisuit, hvis vi havde den største vester der på os. Og de største bukser og den største trøje. Der er en gul kanyle inde i prison, men jeg gider ikke rigtig tage den. En gul kanyle? Ja, den der adrenalinsprøjte noget. Nå. Lol, du går nok lidt langt bagud. Og nogle eller ikke M4, AK-47 skud. Jeg drikker lige den her Pepsi og den her cola. Jeg har ikke tjekket nedenunder endnu, så den kan du tjekke, mens jeg sidder ovenpå og drikker. Men der er ikke noget ovenpå. Jeg går lige ind og tjekker her, for der kan jeg jo godt lægge den der til at bygge sko med. Nej. Så kun en fucking skavl. En skavl. Gør sådan der engang. Var det lige dig, der lavede noget? Ja, det var mig. Okay, for jeg hørte det der land med skud eller sådan noget. Jeg tænkte bare, sig det dig, eller jeg fucking skyder, hvad jeg ser, så er jeg lige om det dig. Lol. Jeg fjernede ud, hvis jeg så en. Jeg fjernede bare ud, mand. Jeg har givet om så mange skud, som du kunne. Der er nogle M4 skud herinde. Ej, man kan ikke farve AKM. Seriøst? Du kan ikke farve en AKM. Nej, men du kan farve magasinerne. Ja. Vist nok. Det skal da bare ringe. Det kan jeg lige finde ud af. Fordi jeg har vist noget maling. Ja, jeg har. Ja, det kan man godt. Det skal da bare ringe, at du ikke kan farve AKM'en. Skal vi prøve at lave bål? Ja. Skal vi gøre det? Ja, der er papir her. Ja, så tag det med. Jeg går lige ud og nakker nogle buske. Og så gør jeg lige plads til... Jeg tror lige, du skulle til at sige, at jeg går lige ud og nakker nogle buske, sådan... Du ved godt hvad. Ej, det var her, du droppede den der granat, det kan jeg godt huske. Jeg kan droppe flashbangen her. Der er 2 jo. Ja, hvorfor en er din, og hvorfor en var min? Begge 2 damage, eller? Det ved jeg ikke. Giv mig lige den der papir der, så jeg kan lave bålet. Hvor er du henne? Du er her. Jeg har 2 stykker, for jeg har taget dem fra en bog. Ja, det må være rigeligt 2 stykker. Jeg tager begge 2. Jeg tænker, vi laver den her. Hvis man egentlig kan. Det ville være nice at bare stå inde i hjørnet med en AKM, med giga-rull, og så bare... Man burde godt kunne lave et bål her. Siger du ikke det? Jeg ved ikke... Kan du bare ikke finde ud af at lave ting nu, eller? Jeg ved ikke...
helt hvorfor at Fire ikke kan laves mere. Jeg har også bukser, den der varmer i bukserne, eller hvad nu? Men at jeg kan lige... Jeg prøver at lave den der, din fucking idiot. I just kidding. I just joking. I just joking. Det er måske fordi man skal putte mere i, eller et eller andet. Så prøv at hakke nogle flere buske. Jamen jeg har puttet her mange af de der træ i. Prøv at kigge hvor mange træ jeg har puttet i. It's in my town. Hvad? Okay, er det fordi... jeg tror det er det man skal have benzin med. Jeg ved det ikke. Fuck det der, mand. Prøv at give mig tændstikkerne. Så skal jeg lige finde dem. Her. Ligger her. Jeg bliver nødt til at stå herinde, så jeg ikke bliver ved med at... Ja, du skulle så ikke tage det ind i dig spasser. Drop. Godt. Læg den der. Ja, hvad? Okay, hvad er det for en man skal tage for at make fire? Og hvor fuck ligger den hen? Hvorfor sprang den ikke? Hvad? Flashbacken. Seriøst? Måske fordi jeg ikke kastede den langt nok. Det var også damaged, den ene af dem. Skal jeg prøve den anden? Nej, ja. Fuck dig. Fuck dig. Blev du blindet? Fuck dig. Fuck dig. Fuck Blev du dig. blindet? Fuck dig. Fuck dig. Jeg kan ikke se en skid på grund af dig nu. Men nu ved du hvordan jeg havde det, da du gjorde det på mig. Godt, så er det tid til AGM. Det var egentlig være døje. Det var fucking bare sjovt at dræbe sådan. Det er tid til AGM. Ja. Men når jeg er så venlig at prøve at lave fire for dig, så skal du fandme ikke gøre sådan noget. Hvorfor ikke? Det var da meget sjovt. Din Men nu har vi så mistet 2 flashbangs, men det var det værd. Det var fandme det værd. Vent lige. Jeg kan lige tage noget regn. Catch some rain. Okay, det kan jeg ikke lide. Okay, nu er jeg forvirret. Har jeg lige placeret 2 fires? Eller... Ja, jeg har lige placeret 2. Jeg har 2 fires på mig. Har du lavet den? Nej, den gider ikke godt som den skal. Det var det jeg sagde til dig. At den er fucket helt op. Så tager en pinde ud, det skal du ikke. Ind med pinden. Ind. Og så... Ej, det der, det gider jeg faktisk ikke. Ja, godt. Og så smurer vi lige fjerdepinden ind. Og fjerde. Ind. Og så stakker vi den lige. Og så... Jeg tror bare ikke lortet virker. Det er efter den nye patch, så har de gjort et eller andet, så den ikke virker mere lige pludselig. Jeg har den der buksevarmer, hvis du kan bruge det. Jamen jeg er ikke kold mere. Ikke lige nu. Ja, just. Og jeg har stadigvæk den der med en af dem ligger i. Men der står jo rapidly cooling off, så... Men jeg skal lige være hydrated. Så jeg drikker lige sidste gang, og så fylder jeg den op, og så går jeg altså ind i tørvejr eller et eller andet. Har jeg droppet gas ude på jorden? I really full. Jamen nu er jeg stuffed i hvert fald. Nå, nu er jeg ikke stuffed mere. Det gik fandme hurtigt. Hos mig står der er 0 tændstikker inde i den. Det kan ikke passe. Der var 31 i den. Ja, jeg har brugt 27. Fuck den. Ja, der står 27. Okay, det der gider jeg ikke. Nu fucker det der hele mit... Jeg logger lige ud og ind her. Wow, der kom lige torden der. Seriøst, ikke hos mig. Jeg logger lige hurtigt ud og så ind. Ja. Jeg venter lige lidt, fordi jeg tør ikke tage risiko med at gøre det alt for hurtigt, fordi så kan du godt miste alt dit gear, det ved du jo godt.
Jeg beder lige til Gud for, at der ikke skal ske noget dumt. Ja. Så bare Gudstegn, fuck dig. Fuck dig, du skal dø. Au. Ja. Det er ikke nok ventet, du. Øj. Fuck, jeg tænker bare, hvad fuck gør vi, hvis der kommer af. Okay, jeg skal vente 30 sekunder. Ja, men jeg er her, så... Kan du se mig? Nej, ikke nu. Du er lige forsvundet. Fuck. Hvad er klokken? 2:15. Så jeg tror faktisk, du er optaget i en time og et kvarter eller sådan noget. Fordi jeg mener, du startede klokken 1, da det var, der lige havde været reset. Første gang. Jo, det gjorde det sindssygt. Passer det ikke meget godt? Hvor... Så ville det da også være godt sted at stoppe nu, måske. Ja. Du kan jo bare starte en ny video, jo. Ja. Jeg laver lige den her. Ræk fuck. Eller jeg fucking syr hovedet der. Gør det nu. Hvis jeg skriver noget dårligt, så kommer han fucking og rækker fuck til jer. Forstår du? Ses.